Hvad så alle sammen, Niklas her, og velkommen til en ny omgang VL Rewards. Vi skal altså i den her video åbne både mine og Fatis VL Rewards, og lad os bare hoppe direkte ind til det. Og som I kan se her, så fik jeg altså rang 3 endnu en gang. Jeg tabte desværre både i straffekonkurrence i 118. minut, og så fik jeg altså DC, så sådan en rigtig typisk weekend. Jeg får altså, som I kan se, 10-83+, 2-87+, en hero, 2-3 timers week pakker, de er ikke specielt gode, 20-82 plus spillere og altså 80.000 coins. Så ja, endnu en gang, så er det altså meget godkendte rewards, man får på det her. Vi diskarter altså flex. Jeg har stadig ikke forstået, hvorfor man får de her jublescener, men ja. Lad os prøve at gå ind og tage et kig på mit hold. Jeg havde altså ikke Griezmann, jeg havde Son. Jeg solgte ham så jeg kunne købe Theo og bare bruge Sons lånekort her til sidst. Leao, fuldstændig vanvittig. Salah, fuldstændig vanvittig med det her Finesse Plus. Og så altså Rashford med den her nye, ja, højfald glitch kalder jeg den. First time power shot fra kanten af, eller ja, bare fra midten af banen næsten, og så flyver den altså bare ind. Men ja, det er holdet. Lad os hoppe direkte ind til første pakke og se, kan vi få noget godt? Jeg tænker, vi starter med 20x82. Er der walkout? Det er der. Kom så med noget godt. CDM, Tyrkiet, Serie A. Det er Jalan Calhanoglu, eller hvad han hedder, endnu en gang. Ham fik vi også sidste uge. Ja, du behøver ikke at skulle have en bold til autograf. Der gider vi altså ikke have. Lad os se. Gemmer der sådan noget godt? Sané. Vicario. Ikke. Nej, det gjorde der ikke. Det var ikke verdens bedste pakke. Lidt irriterende, at der er så mange låste. Jeg har heller ikke plads på min SBC-lager ting mere, så ja. Lad os hoppe direkte ind. Næste pakke, vi tager informpakken. Er der walkout? Det er der altså ikke. De er altså utrolig dårlige. Jeg synes, at de snakkede noget om, jeg kan ikke huske, om det var Team of the Week, eller de her informpakker, der skulle blive bedre, men det er den her altså ikke. 80 rated. Hold da op, så er det 3-80 rated spillere, vi får. Kanonen får vi også, åbenbart. Det er bare discard. Lad os hoppe direkte ind til den næste. Kan vi få walkout den her gang? Heller ikke. Det er helt vildt. De er utroligt dårlige. Det her Kovacic. Premier League i hvert fald. City. Ja. Kovacic. 85. Det er altid noget, at de ikke er walkouts, når de bare er 84. Så man tror, at man får en anden god en. Hvad går han for? Det var godt nok ikke meget. 14k eller sådan noget. De andre to. Discard. 2. Ufattelig dårlige Team of the Week pakker. Lad os hoppe direkte ind. 2x87, der er garanteret walkout. Det ligner en kvinde. CB, fransk. Er det hende Renard der? Tror jeg. Fra Lyon. Og Martinez. Jeg synes desværre også, at de her har en lille tendens til ikke at være så gode igen. Renard, hvis hun får et special kort med noget, ja, noget pace på et tidspunkt, så kan hun altså blive meget brugbar, synes jeg. For hun er altså høj. Lad os åbne. 10x83. Er der walkout? Vi får en walkout. CDM. Schweiz. Bundesliga. Det er Schalke. Arh, det er altså også lort. Er det dobbelt? Vi får Kimmich også. 2,86'er. Lad os håbe, at Schalke spiller en dårlig kamp mod Danmark her. Men ikke en specielt god pakke, lad os se. Openda får vi. Hvad går han for? 7k. Okay, han er godt nok faldet meget. En masse 83'er. Mardes. Kimmich. 8k. Xhaka er også 8k. Og det er en lortepakke, for at sige det lige ud. Væk med den her 83'er. Og så har vi altså den sidste tilbage. Hero-pakken. Kan vi få noget godt? Der er walkout, uanset hvad han ligner. Han har lidt stort hår. KM Uruguay. Den argentinske liga. Jeg har ingen idé om, hvem det er. Francis Scoli. Med first touch. Playstyle. 86 pace. 88 skud. 83 aflevering. 90 dribling. 44 forsvar. Og 72. Han er 4-4. Kan spille angriber og KM. Okay adræthed. Okay, playstyles faktisk. Finesse skud. Kan spille skyggeangriber. Hvad går han for? Okay, han går alligevel for 300k.
Det kan da være, at man skal prøve at bruge ham så. Han ser da okay brugbar ud. Ikke verdens hurtigste. Han er meget eksplosiv dog. Jo, det ser faktisk okay ud. Jeg tror faktisk, at han ryger på mit hold her til næste VL. Og lad os hoppe direkte ind til Fatis Rewards. Vi starter med hans hold. Han har altså opgraderet forsvaret, og jeg kan ikke forstå, hvorfor at han altid har så mærkelige farver her på sin account. Han har også købt Hansen. 31 mål i 18 kampe. Så kender man ham. Han har to. Jeg ved ikke, hvem kvinden er deroppe. Og Rodrigo. Okay hold, synes jeg, men i forhold til alle hans andre år, så er det altså ikke verdens bedste hold. Men lad os se, kan vi ikke få et eller andet godt til ham? Vi starter med, ja, hvad skal vi starte med? Lad os starte med den her 25, 82 rated spiller. Kan vi få noget godt? Der er Walkout, CDM, Tyrkiet. Vi får simpelthen Calhanoglu en gang til. Er der dobbelt? Nej, det er bare ham endnu en gang, og han vil have bolden en gang til. Det er utroligt, man altid får ham. Gemmer der så noget godt? En Kunku? Nej. Nej, ikke rigtigt. De ryger bare afsted. Og lad os hoppe direkte ind til næste. Hvad skal vi vælge her? Vi tager... Ja, lad os forestå i Team of the Week-pakkerne. Kan vi få Walkout den her gang? Han ser stor ud. Angriber Belgien. Lukaku. Han så også kæmpe ud, som han gik der. Fra Napoli. Jeg forstår heller ikke, hvorfor deres informkort, at armen altid stikker ud for kortet der. Ja, og to discards. Hvad går Lukaku for? 17k eller sådan noget. De går ikke for noget, for der er ikke rigtig nogen gode Team of the Weeks overhovedet. Lad os hoppe direkte ind til den næste. Kan vi få Walkout? Han ser altså stor ud igen. Det er simpelthen back-to-back Lukaku. Det kan heller ikke være andre, kan man se, når han bare kommer op vadende der. Og to 80-rated spillere. Det er altså endnu en gang ikke verdens bedste Team of the Week-pakker. Kan vi få noget godt til ham i den her, ja lad os tage 2x88, der er garanteret Walkout. Jeg kan ikke se, hvem det er. Angriber, England, Bundesliga, Harry Kane, tror jeg. Er der noget godt bagved? Harry Kane og Ødegaard. Jeg husker også, som om han fik Ødegaard sidste uge. Harry Kane. Hvis han også får lidt pace, så er han altså også meget brugbar i år. 90 rated, 89, der må være en anden SBC, han kan lave på et eller andet tidspunkt faktisk. Lad os hoppe direkte ind. 10x84. Kan vi få Walkout? Vi får Walkout. Det ligner en kvinde. Angriber. Holland. Er det Hegerberg? Eller hvad hedder hun? For Lyon. Er der dobbelt Walkout? Sammen med Kimmich. Jeg synes altid, man får Kimmich som dobbelt. Og Hegerberg. Hun har til gengæld et ubrugeligt kort. Næsten uanset hvad, når hun heller ikke har nogen playstyle. Okay. Han får Nico Williams. 70k. Det er altså bedre end sidste uge, hvad vi fik for ham der. Og ellers ikke det helt store. Han må være tilfreds med Watkins. Han putter ham trods alt på sin top 5 liste, som vi lavede et opslag med de 5 bedste billige spillere. Så det må han være meget tilfreds med. Lad os se, kan vi få noget godt en Walkout her? Højre bak. Ej, er det Kimmich igen? Ja. Vi får simpelthen Kimmich endnu en gang. Og det er ikke nogen dobbelt. Jonglerer lige lidt. Ja, skuffende pak. Kan vi få noget godt bagved? Nej. Vi får Pormer. 5k, ellers så absolut ingenting. Og en forfærdelig pak det her. Og så er det altså det store spørgsmål. Kan vi få noget godt i den her hero? Det ligner en kvinde, synes jeg. CB, Tyskland, Bundesliga, så er der ikke nogen kvinde. Er det Køler, tror jeg? Ja, nej, Køler. 89 rated, 71 pace, det er altså den, der dræber ham lidt, for han har altså 91 forsvar, 90 fysik. Hvis han bare havde 80 pace, havde det været et vanvittigt kort. Han går heller ikke for mere end 100k, 1,86 høj, snegl i pace. Så ja, det tror jeg altså ikke, han kommer til at bruge.
Og det var altså alt for den her pack-åbning. Hvis du gerne vil have åbnet dine VL Rewards og komme med i den her video næste uge, så skriv altså til os på Instagram og kom med i videoen. Og så må I altså meget gerne huske at like, og så følg os på alle vores forskellige sociale medier. Og så ses vi altså bare i vores næste video. Hej hej.